Han spiser planter. Ja. Vegetar. Men smager de godt? Jeg må lige se nogle farver. Hvad er den sådan farve? Det er en farve. Hvad? Det er en farve. Jeg må ikke lov til at se den sådan farve. Nope, slik. Jeg har lyst til at løfte ham nu. Hvad? Jeg har lyst til at løfte ham. Nå, det kender jeg godt. Og så travlt at spise dine planter. Nå, jeg tror, det er blå måske. Jeg kan ikke se det, ellers er det gule. Gule? Ja. Nå, det er sådan så halen har. Sådan en plusket hale her. Og den anden var sådan, der så kan lille i også. Hvad? Han var sådan her. Og den anden var der. Så kunne vi miu. Ja, det kunne det godt. Så det sådan lige være sådan der-agtigt. Mm. Og så er sådan en anden, ham her sådan der, og så kunne de godt lave sådan et, ja, you know. Det har du. Der er også bare